Vi vil gerne fortsætte med en sang, som vi ikke kan huske teksten på. Er der nogen af jer, der kan den? Ja! Kan vi lige få en ny forsanger herom? Tak. Men jeg vil så sige, at man kan altid lægge ud med at spidse læberne. Må vi lige se nogle spidse læber? Nej, det er ikke for at kysse. Det er for at fløjte. Man skal have fløjte, som vi gør om et øjeblik. Og ja, vi nærmer os noget. Jeres tur. Højere. Meget højere. Det skal gå efter Christiansborg. We're all going on a summer holiday. No more working for a week or two. Fun now after on a summer holiday. No more worries for me and you. For a week or two.